Hej alle sammen, og velkommen til den her video. Det skal vi lige huske at sige. Og hvis der sker noget nyt, jeg har fået kopammer på, og Jonas har også fået en ny trøje. Og det er fordi, det var juleaften i går. Jeg håber, I fik nogle gode gaver og havde det sjovt. Og vandt manden, det gjorde jeg jo. Det gjorde jeg også. Gjorde du? Ja. Fordi jeg tog en kæmpe portion. Ja, jeg sagde bare til min mor, at jeg ville give en 100 kroner for manden, fordi hun havde fundet den. Men jeg fik bare gaven stadigvæk, selvom jeg ikke betalte 100 kroner. Nå, ligegyldigt med det, men hvad er det, vi skal i dag? Eller også i morgen? Fordi i dag, der skal vi lave en video om 1,5 dag med mig og Jonas. Og i morgen der skal vi På kunstgræs. ja, og spille fodbold, så kan I se os nogle bangers. Ja. Så finder lige ud af, hvad vi skal lave lige om lidt. Så, Hej. Hej. Nå, hvad er det, vi skal nu, Jonas? Nu skal vi få min mormor og morfar til at tro, de ringer til hinanden. Ved at jeg ringer til min morfar, når han ringer til min morfar, jeg ringer til min mormor. Og så sætter vi den op til hinanden. Og så, hvis de tager den på samme tid, så begynder de at snakke til hinanden. Så vil du godt lige, jeg kan ikke gå lige ind på Snapchat. Ja, så nu skal vi være helt til 3, 2, 1, og I skal også være stille, så. Skal jeg lige ringe? Ja, nu ringer de og siger, det var bare til hudvis. Nå, Jonas, det lykkedes jo fucking godt, det der. Så lagde de bare på, det var pisserineren. Nu skal vi bare lige finde ud af, hvem det er, vi skal gøre det med nu. Skal vi gøre det med din storesøster? De var jo ved siden af hinanden, så de kunne høre hinandens telefon ringe på Ja, samme tid. så din storesøster, så hvem? Min mor. Nej. Storebror og storesøster. Ja, storesøster. Vi ses, når vi får ringet. Så vi får Vi de to sætter numre. højttaler på. Så vi ringer nu. Nej. De må ikke se det. Kom, mikrofon. Det virkede ikke. Det virkede ikke den her gang. Men det virkede godt første gang, så vi ses. Hvorfor er det en PlayStation 4? Hvorfor er det ikke en PlayStation 1? Det ved jeg ikke. Nå, men nu skal mig og Jonas lige spille lidt FIFA, hvor jeg forhåbentlig vinder. Fordi tænden er, før den virker. Og Chili sidder her ved siden af mig, I kan ikke så godt se. Men nu får jeg lige lidt timelapse, så skal vi nok sige, hvad kampen vinder. Fordi ellers bliver videoen alt for lang. Ja, og normalt så har vi nok ikke lige filmet det her, men det er jo en dag med os, eller 1,5. Hvorfor går du nu, Chili? Fordi du rører ved den. Nå, nu skal jeg lige tæske Jonas i FIFA. Så er der lige spillet lidt af kampen, og så nu er det sådan, vi spiller 25 minutter af kampen, så 0-0. Jeg er Real, og han er Liverpool, men nu skal jeg med, så... Jeg er ikke Liverpool. Nej, og jeg er heller ikke Real, så nu finder vi lige al maden frem. Fans er de modsatte. Ja, så nu finder vi lige maden frem, og ja. Så fik vi lige fået alle, vi skal have. Hvad hedder det? Pizzabrød. Pizzabrød med falafler, og så nogle pomfritter ved siden af. Men pizzabrødene er lige i ovnen, ja, det her der kebab. Må vi godt lige tage en smag på. Vi tænker, at 2% af vores følgere er brasilianer. Det er rigtigt! Jo, det er. Nej. Og så er der også 2% af Italien. Så, vi smager det falafler. Det er rigtigt. Og det er kun mig, der vil det. Mig, Junge. Videre. Så er der halvleg. Mbappé har skudt 3 mål, så 3-0 til Real Madrid.
Så vi ses efter dig, ja, vi ses. Hej. Så blev vi færdige med første kamp. Den endte 4-1 til mig, og nu tager vi en ommerkamp, for vi ved ikke helt, hvad vi skal lave, så vi ses, når vi har spillet den kamp. Så er vi færdige med den her kamp her, og skal vi spille flere kamp, Jonas? Tredje kamp. Og han vandt den her 2-1, så vi ses, når næste kamp er færdig. Hej. Så er der halvleg igen, og der så 1-0 til Real Madrid. Ja, mig. Så vi ses. Så er den sidste kamp færdig, og jeg tror, grunden til, at jeg har vundet så mange kampe, det er fordi, at Real, de er sådan fucking gode inde i spillet. Men ja, og vi vandt jeg 3-2, 3-1. Så hvad skal vi lave nu, Jonas? Finder vi på. Ja, det finder vi på. Så vi ses lidt senere. Hej. Så nu skal mig og Jonas over spille mod min far. Så I får lige nogle timemaps af mig og Jonas. Og på taget er der sådan en fodboldbane med nogle madrasser. Ja, så og op på hans loftet. mål tæller for et eller andet antal mål. Ja, så meget mere. Før der spil til hans mål for 10. Men nu får jeg lige nogle timelaps af, at vi spiller... at vi spiller fodbold mod min far. Hej. Så sidder mig og Jonas her klokken 1. Halv 1. Hvad er klokken? Hvor vi ligger her i sengen. Den er 9 minutter over midnat. 9 minutter over midnat. Hvor vi ser at se nogle YouTube eller film eller andet på min computer. Og så vil vi bare gerne sige godnat herfra. Og så ses vi i morgen, når vi skal ned på kunst. Og vi skal have morgenmad. Ja, selvfølgelig. Så nu kan nok også være træt, så... Er du træt? Ja. Jeg var jo i Aarhus for morgenen, jeg stod oppe i Aarhus. Nå, vi ses i morgen. Hej hej, og godnat. Godmorgen. Så er mig og Jonas lige kommet i tøj, vi skal op til fodbold her. 9:15 sammen med en af vores begge to ven, som hedder Lauke. Så vi lige ser, om han også godt lige gider at være med her på kanalen. Men det bliver fedt, så jeg håber, I vil se, hvordan nogle banger, så Jonas skyde om bag målet. Og... Der er som skyde i pisretten. Nå, men vi ses, når vi er ved at være der. Hej hej. Så er vi simpelthen ankommet her til fodboldbanerne, og Jonas er lige løbet foran, og nu er Lauke også kommet. Så nu skal vi lige lave nogle bangers her. Hvad? Tænker jeg. Nå, vi ses, når vi får kommet i gang med nogle skud. Nu afleverer vi lige her til at varme op til hinanden, før man kan begynde med nogle ordentlige skud. Ja, jeg glemte at pumpe den efter i går. Og prøv at tage skud, Lauke. Ja. Ja. Men det er lagt lidt godt, fordi jeg står, og jeg er virkelig god. Ja. Og nu får Lauke lige bundet til snørbund. Så har vi varmet lidt op, og nu laver Lauke lige en banger måske. Ja, du er godt nok god, Jonas. Det må man da sige. Så er du klar? Så har vi far lige spark. Ej, Jonas, det er jo helt Jeg er ikke klar på det. Den er ikke tur. Kom jo. Hold kæft, det gjorde de i min hånd.
min søn. Så går vi jo lige med drøn her. Ej, det er ærgerligt. Så kommer den igen. Helt lort. Ja, det skal man faktisk. Ja, det skal jeg godt nok. Ja, det skulle jeg godt nok også. Klar, nu tager jeg lige svak her. Jonas! Sluk. Ej! Det var fantastisk. Hvad? Nej. Nu var det her lidt god. Hold, du lægger en ud til mig. Har du? Nu vil jeg gerne have bagerste. Kom jo! Så nu er kameraet lidt mine. Hvad så? Øj. Go. Bare skyd! Fint. Skyd! Ja, det er vi. Ja, det er jo. Lort. Du har godt kunnet. Ikke bare tage 5 skud i streg, så går det hurtigere. Okay. Er den fin? Make this. Next. Ja, okay. Så laves tur igen. Okay, det er dagens bedste spark.
hvis du ikke har taget den. Altså, var jeg bare rykket over i den anden, så var det godt. Ej, stop nu, Jonas! Du kan ikke komme for det. Jonas, du var så tæt på målet. Jeg sagde bare, at jeg fik på den. Det var mål. Ej, ikke den, jeg lavede lige før. Jo, det har jeg nok. Okay, den her kamp, den tabte vi desværre, så nu er holdene så mig og Lauke mod min far. Ja, vi ses. Så er vi færdige med den her træning, ikke også, Jonas? Og nu skal vi til hjem af. Ja, og nu finder vi vist ud af, hvad vi skal herhjemme. Så vi ses. Så er mig og Jonas simpelthen kommet hjem igen for den her lækre fodboldtræning. Ikke også, Jonas? Ja. Og ja, nu skal vi spille FIFA. Det kilder. Nu skal vi spille FIFA, og nu får jeg lige... nu siger vi bare lige, hvad kampen er inde, og det der er fint. Vi ved ikke lige, hvad vi skal lave endnu. Så ja, nu spiller vi FIFA, og så vi ses. Så var den her kamp færdig, og jeg var Brentford, og han var Liverpool, og jeg vandt... 5-4. Så Der blev scoret mange mål. ja, så vi ses. Vi tager en omgang. Hej. Så er den her kamp færdig igen. Sammenhold, og han vandt en 5-3. 4 sweatmål af Jonas. Og lidt dommerfejl, men vi ses. Så er vi færdige med at få spillet noget FIFA her, og nu skal... Jeg vandt sidste gang 3-1. Ja, så. Og jeg var Brentford, og han var Liverpool igen. Ja, nu skal vi have pizza og spise her til eftermiddag. Og Ja. så vi ses, når vi har spist. Hej. Så er vi lige blevet færdige med at spise, og vi kan ikke finde på, hvad vi skal lave, ikke også, Jonas? Så, og Jonas bliver også snart hentet her ved klokken 3. Men så vil jeg bare gerne sige tak for at I så med, ikke?